Halløjsas! Vi kan og velkommen endnu en gang i Bloxburg, hvor det er ret lang tid siden, vi har været. Jeg har holdt en god, lang Bloxburg-sommerferie. Det var lidt med vilje, fordi jeg synes, det begyndte at knibe en lille smule med, at I havde nogle huse at vise frem. Ja, nu må vi se, hvordan det ser ud. Jeg har annonceret, at jeg skal optage, og jeg kan i hvert fald se, at der er en, der er spawnet ind. Ja, der er flere på serveren, det er slet ikke det, men der er i hvert fald en, der er spawnet ind, hvor jeg forventer, at vi skal se det, han har bygget. Og det passer egentlig meget godt med, at sommerferien er slut. Du er nok startet i skolen, når den her video kommer ud. Og jeg håber, at din sommerferie har været mega fed. Så dagens tema er ferierelateret. Det, vi skal se, er, har noget med ferie at gøre, håber jeg. Og skal vi ikke bare se at komme i gang? Yeah! Okay, selvom der ikke er særlig langt, mit hus det er lige der, så er jeg glad for, at jeg ikke har store kufferter med, fordi at, det, så vil det blive lidt hårdt at skulle løbe herhen, tænker jeg. Men vi skal til luft, vi skal se en lufthavn. Jeg kan faktisk ikke huske, om jeg har set en lufthavn før. Det er CPH Copenhagen Airport, og det ser da mega fedt ud herudefra i hvert fald. Det er Math, som skal vise os det frem. Vi skal lige se, Chicken Nugget, skal du ud og flyve også? Du ligner en, der på vej på ferie, og det gør Surface også. Jeg tænker måske ikke, at... ja, det ved jeg ikke. Jo, de skriver dansk. Okay, det er bare Surface er et lidt sjovt navn til en, der... Til en, der er dansker. Er du DK? Ja, det tror jeg. Okay, vi går ind her, og så skal vi lige se en gang. Hej. Tak. Det vil jeg sige, selvfølgelig står du her ved Emirates, Fly Emirates, og der er British Airways og SAS, og hvad er den sidste herinde? Ja, det er Sunclass. Det var et spis engang. Ja, det er rigtigt. Det er, det er lavpris. Det er alle de fattige, sådan nogen som mig, når jeg er på ferie. så er man nede på dem. Og det ser da mega godt ud, det her. Og der er hvad hedder det? Check in. Ja, og selvfølgelig spiserne og sådan noget. Ja. Nej, mand. Det ser Next Stop Sunshine. Og jeg skal lige se noget. Ja, jeg synes nok, jeg kunne genkende det. Thomas Cook Airlines, de er faktisk gået nedenom og hjem. Fordi, dem har jeg fløjet med i mange år. Nu flyver jeg bare med et af de luft... Det var flere forskellige luftfartsselskaber, og jeg flyver med et af dem. Men Departures... Boarding delay, cancel simpelthen. Vi kan ikke komme til London. Ej, jeg ville altså mega godt have været til London, altså. Ja, det var lige en fejl i systemet. Øv. Ja. Så må vi tage dig til Peking i stedet for at få noget Peking herind. Ja. det ser ret fedt ud, det her. Så jeg går hen, og så tjekker min kuffert ind. Ikke hos SAS, fordi dem ved man aldrig, om de flyver, så vi tager Emirates, fordi at, det er alle sammen sådan nogle slaver, så de flyver altid. Ja. Og så skal vi videre her, ikke? Yes. Så skal vi ind her, fordi nu skal vi igennem security. Og der skal vi lige lægge, der skal vi smide bælter og sko og alt muligt, ure og elektronik og alt muligt. Og så går vi ind her, beep, siger den, fordi jeg havde glemt, at Sharky havde en kasket med metal på. Rip. Men det var ikke sikkert. Nej, det var ikke sikkert. Men meget, nu har vi kommet igennem sikkerheden, vi har fået vores boarding pass, kufferten, som jeg ikke havde med heldigvis, fordi der var rimelig langt at skulle løbe med den at tjekke ind. Så kommer vi herop i det sted, alle godt kan lide at være, fordi det er her, man skal køre toldfrit. Jeg vil sige, det er måske dumt at have stole eller sofaer her, hvis det er, man skal gå sådan her med pigen. Ja, men jeg tænkte også sådan lidt, så det kan godt være, at jeg slipper dem igen. Ja, det tror jeg faktisk, jeg ville, når det nu er, du har lavet de der flotte pile ned i gulvet. Så giver det ikke nogen mening, når du så knalder sofaer op. Ja, men fred være med det. Mindre detaljer, så kommer vi herop, og hvad så? Så skal vi igennem noget mere check ind. Ja, det er, hvor vi scanner vores billet. Men det skulle faktisk have været inden security, men det havde jeg ikke plads til at lave, så det blev efter. Nej, men du skal da også igennem security først. Ja. Det er også, tror jeg, det er jeg ret sikker på, at du skal også i Københavns Lufthavn. Mm. Og så kan man altid scanne igen. Ja, det er lang tid siden, jeg har fløjet fra Københavns Lufthavn, så jeg kan ikke helt huske det. Så her til venstre, der har vi en VIP-lounge. Ja, det er der, hvor os, der flyver på business, vi må være. Ja. Der er lidt bar. Jeg vil så sige noget, ikke også?
Nu har jeg ikke været i jeg har ikke været i nogen VIP lounges i København, men jeg har faktisk set sådan en YouTuber, der rejser med alle mulige luftfartsselskaber på lige præcis business og du ved luksusklasserne, ikke også? Og han har adgang til de her områder. Der er faktisk typisk noget buffet, altså hvor der står en masse mad, anretter og sådan noget, som man bare kan gå op og tage. Okay. Så og bar med forskellige vine og sådan noget. Altså så er der ikke nødvendigvis noget personale. Man går bare ind, og så tager man bare det, man har lyst til. I de her VIP lounges. Det er for folk, der har givet 100.000 kroner for deres flybillet. Hvad er det her? Vi kan enten vælge at se kontroltårnet eller ground crew først. Det var svært. Lad os bare hoppe ned så. Og så tage ground. Yes, så her der har vi navigation. Det er rimelig godt lavet det her, vil jeg sige. Der kommer kufferterne ud simpelthen. Ja. Og så bliver det stablet op her. Ja, så på vognene, så skal vi ud til flyet jo. Yes, sådan der ligger her. Nå, nu kommer vi ud til flyvemaskiner. Okay. Ja. Men vi kan lige se det herfra. Så kan det være, vi kommer derhen lige om lidt igen. Ja, det tænker det er en god plan. Ja. Automatisk port, det kan jeg lide. Ja. Så går vi op til kontroltårnet. Så lad os gå op til kontroltårnet, ja. Det ligger allerøverst. Ja, det giver god mening. Ja, det vil jeg også synes. Okay. Og der kan man, lige gå rundt herude og holde øje med ting og sager. Jeps. Og så kan man stå herinde, og så styrer de hele lufthavnen herfra. Det er her, man får clearance to taxi og alt muligt andet, og ground service og hvad det nu hedder alt sammen. Jeg har rimelig styr på den her del faktisk, fordi jeg spiller med Air Flight Simulator. Jeg har set en masse videoer om at flyvemaskiner. Ej, der jeg trænger til et bad dernede. Men, man kan se på lang afstand. Okay, men det ser rigtig cool ud. Det er meget hyggeligt lille. Altså, du har fået det med jo, ikke? Altså, så kan man være der. Det er sådan rimelig... rimelig... Okay, det er faktisk... Altså, man kan sige, at sådan noget flight control består af mere end bare lige sådan tre arbejdspladser. Fordi de har dem, der kan sidde og kigge ud af vinduet, det er typisk dem, der lige kontrollerer det, der er i selve lufthavnen. Og så har de jo også et sted, og det ved jeg faktisk ikke lige, om det nødvendigvis er samme sted som det her, men hvor det er, de sidder og styrer flyene i luftrummet. Altså, det er, når de først er kommet op i luften. Så har de jo også nogen, der sidder og gør det. Der er faktisk temmelig mange, der arbejder med det her. Det er ikke bare et tremandsjob, skulle jeg så sige. Jeg så en video om lufthavnen Schiphol i Amsterdam, som er en af de mest travle overhovedet i Europa. Og der sad de 6-7 mand, fordi de havde 80 landinger og fly, der lettede i timen. Altså, det er mere end et i minuttet. Der skal altså rimelig meget styring til, for at de flyver ind i hinanden eller kører ind i hinanden. Det var meget cool. Det var faktisk en meget fed video. Så blev man lidt klogere på det. Nå, nu skal det ikke blive alt for meget skole, det her. Lad os bare hoppe op. Hvad skal vi nu? Okay. Heroppe, der kommer der til at ligge en McDonald's. Ligger en McDonald's, og så er der en Burger King, men det mangler jo de skiltene, før de... Det var det, du sagde. Der mangler lige to skilte, og så er vi good to go. Så kan det være det. Det kunne også være, der skulle være en bar eller et eller andet. Ja, det kunne være, du har det nedenunder, selvfølgelig. Nej. Er det en fan? Nej, det er mine venner. Sådan der. Så er jeg begyndt at skrive alt muligt. Chicken Nugget er en af dine venner, selvfølgelig. Selvfølgelig er det. Og så har vi check-in skranke her, eller hvad? Ja, det skal nok forestille. Men jeg har ikke lavet døre her endnu, fordi at, jeg venter til, at jeg skal lave det næste by. Yes, det er fint. Ja. Så kan vi gå ind og købe nogle sodavand her. Hvad er der herinde? Jamen, der er toiletter. Der er toiletter. Okay. Nice. Ja, der er bare, det er fint. Det er basic, og det er det også i en lufthavn. Og så kan man købe drikkevarer og tøj, og så er der ryger-lounge, eller hvad? Ja, det var faktisk lige præcis det, jeg tænkte, at der skulle være. Så... Okay, cool. Ja, vi ser lige det her færdigt, tænker jeg. Jeg skal lige se, hvad har vi herhenne. Der er flere end der. Og der har vi Joe and the Juice. Nice, den har du så til gengæld gjort rigtig meget ud af, vil jeg sige. Ja, det har. Det er ret cool. Det ser fedt ud, det her, mand. Og min flyver er lige der, jo. Det er den, vi skal med. Det var godt, jeg tog Emiraterne, ikke SAS, så er jeg været på den. Så kommer vi ind. Det er først den anden. Så kommer man ind her. Så kan jeg lige gå ned og se, hvor jeg skal sidde, eller hvad? Ja. Kan man komme ind her, eller? Ja, man kan.
Der er lidt presset derinde, men du kan godt komme Og ind i det siger du cockpit ikke. og alt muligt. Der er til alle de her madvogne, det er klar, og vi har... Der er et cockpit derude. Jeg kan godt se, der er et cockpit. Jeg kan ikke så godt Ja. komme ind. Men det Nej. må jeg heller ikke, fordi Så jeg er kan ikke man gå ind til siden, i hvert fald, hvis ikke man skal pilot. kunne. Og det Ja. her, det kunne godt ligne first class nå sæder. Med, hvor man kan ligge ned. Og så har vi monkey class her om bagved, eller hvad? Ja, det er... Og så toiletterne. Ja, det, jeg synes, det er godt lavet. Det er sindssygt godt lavet. Der, men det er rigtigt nok. Det er selvfølgelig det er lidt snævert. Altså, der er ikke vildt meget plads herinde. Nej, sådan der. Men det er godt lavet. Altså, det synes jeg faktisk, det er. Jamen, tak. Hvad står hun og laver? Ham, han er lavet. Okay. Ja, Det ved jeg ikke, men det lyder farligt. Det lyder som om vedkommende er ved at starte flyveren eller noget. Ja. Lad os komme væk, inden der er en uprofessionel, som prøver at flyve os afsted. Det går ikke. Nej. Så lad os starte her med faktisk. Okay. Så her der har vi... her har vi også en slags altså, ground crew. Altså, der kommer der er en golfvogn her, og så... Ja. Og så kommer vi faktisk ned til kontoret. Okay. Du trykker. Åh oh, nej, vi fik... nej! Og vi fik nej! Ind, vi fik ikke smælde i dokken der. Nej. Det var godt. Så her har vi kontoret. Og så mødelokale og sådan noget. Ja. Til personalet. Ja. Og hele tiden kan alle holde øje med, hvornår. Der er ikke nogen, der... Jeg kan se, at der står departures på dem alle sammen, så der lander aldrig nogen fly her. Der er kun nogen, der letter. Ja. Jeps. Det er lufthavnen, hvor alle fly letter. Ja. Ingen lander. Det kan vi ikke finde ud af. Men du har ja. Heller ikke nogen brandstation, så det er godt, at de ikke lander, fordi hvis det går galt, så er der ikke nogen, der kan komme og redde dem. Jamen, det er cool nok, det her. Det er fedt. Jeg synes, det er mega fedt, det her. Fed lufthavn. Ja. Er der mere? Ja, det er der faktisk. Der er, okay. Nu skal der noget ved bagagen. Ja. Så er der... Ej, vi fik ham med, mand. Ja. Tag et bad. Jo, ja, det går på plads her. Og her nu. Hvor vi derfor så kommer vacation. Nå, det er, når vi ja. Det er, når vi kommer hjem igen. Jeps. Men og så er der men, pakken. Det vil sige, at da der ikke er nogen fly, der lander her, så er der aldrig nogen, der henter de her kufferne. Det vil jeg bare sige. Ja. Jamen det... Ja. Farvel, smelly man. Okay, så er der parkeringspladser her. Jeg kan lægge godt mærke til, da jeg kom løbende fra mit hus, at der var en nedkørsel der. Så det er meget. Det, der kan man, så der er parkeringspladser for dem, der skal ud og flyve. Så kan de parkere her. Ja. Nice. Ja, og det tror jeg faktisk egentlig var hele min lufthavn, jeg har lavet. Ja. Hvor mange milliarder har du brugt på det? Jamen, jeg har brugt 2,7 millioner. Wow. Og plotdataen, den er faktisk op på 84. Det er godt nok mange penge. Ja, det er... 2,7 mil. Ja, det går arbejde til 300.000, der jeg nu har 8.000. Okay. Ja. Det er ikke lige et projekt, jeg skal kaste mig over. Jamen, det har jeg slet ikke tid til at bygge heller, altså det er ligegyldigt. Ved du hvad, jeg synes, det var mega fedt, at vi fik lov til at se det her. Jeg synes, det ser sindssygt godt ud, altså. Den har du nailet 100%. Er du mangler de to skilt, det var det, ikke? Og så fjerne eventuelt de der tre bænke derop, og det var, men ellers så er det bare perfekt. Tusind, tusind tak, fordi at du vil vise os det her. Og til alle jer, der kigger med, tusind tak, fordi I kigger med. Smadre lige den like-knap, hvis I også synes, det var en awesome lufthavn. Og ellers, jamen, så pas rigtig godt på jer selv, og have en fed dag, og så ses vi. Hej, hej!